skal vi til Sofie Lindes show. Nu er vi bare ud til DR-byen. Så der sgu... Det er fra kanal til kanal, og det bliver endnu federe der. Ja, det er fra TV2 til DR. Det er ultra faktisk. Ja. Det er faktisk meget fedt at være på det. Det repræsenterer det ligesom vores aldersgruppe. Og det er også der, hvor vores sådan fans er. Travl dag. Travl dag, men god dag. Hej! Wow, kan du se det? Men vi kan godt tænke os, at I bare ligesom får lov lige at nyde. Publikum tror, at folk det er bandet Jimmy og René, der kommer. Det er så godt. Nede i receptionen, nu måske. Har de sagt til nogen, at de kommer? Nej, det har de ikke. Det tror jeg ikke, de har. Hej Bubu. Hvad så, Bubu Lupski? Hey. Hvad sagde den? Hej. Godt at se jer. Hey, lige måde. Der er jo ingen, der ved, så I... Ja, vi holder på det. Og tak, fordi I ville komme. Altid, man. Selvfølgelig, Lupski. Jeg har prøvet at finde svar på, hvorfor vi går hver for sig. Min mor, godt gået, dreng. Og piger. Ja, fucking godt gået, dreng. Ej, der er der nogen, der godt vil have de der sokker. Du? Nå, ja. For satan. City boys eller ej, der sætter man grænsen. Hvem vil have to sokker? Hvad sker der for det her? Hvad er det for ting, helt seriøst? Hvad er det her? Det var sgu okay. Det var altså, da jeg hørte noget om noget vand, så var jeg sådan, okay. Jeg måske sige, bare sådan lidt våde. Men vi blev så helt gennemblødt. Lidt mærkeligt. Og kom ind i et studie, som rigtig var X-Factor studie. Og så skal man lige pludselig... Så er det blevet lavet helt om, og så skal man bare vandes. For satan, der er altså meget fart. Prøv at høre, hvor var det dejligt, I ville komme. Det var så hyggeligt at være her. Det er jeg så glad for. Damn, jeg er kun far til fire. Søs, det kan altså ikke blive bedre. Tak for en rigtig god dag. Er det fedt, I giver den? Selvfølgelig. Jo, men du ved, man kan også godt komme og være lidt glad i den sofa, og så bare tænke, nå ja, men hvad fanden. Altså, det er bare så... God drenge. Tusind tak. Lige måde. Gå nu hjem! Ja, hvad fuck er du? Puberteten, mand! Gå nu hjem! Puberteten, mand! Klokken, den er mange nu. Og det har været en vild dag. Man kan virkelig, jeg tror, man kan godt se på os, vi har været... Nu venter vi på en vogn, som skal køres hjem. Det bliver sukker! Ikke, Palle? Vi ses, Silhouette. Det var godt, Silhouette.